Jeg byder velkommen til vores 22. generalforsamling. Det er forhåbentlig den eneste gang, hvor vi kommer til at skal gøre det over et webinar. Og ellers så vil jeg ikke berøre covid-19 og pandemien. Ret mig her i det her, for det har vi alle sammen hørt rigeligt om. Så jeg vil gå videre til det, der interesserer os, og det er at dyrke jorden uden plov. Klima, det var nøgleordet sidste år, og det må vi sige, det er også det, der ser ud til, at vi skal kigge ind i i 2021. Der er ingen tvivl om, at med det arbejde, der bliver lavet omkring den grønne pakke til regeringen arbejder med PT, at der kommer vi til at skal levere. Det vi skal levere indenfor, det er først og fremmest CO2 og biodiversitet. Og er der noget, vi kan i vores forening og det, vi arbejder med, jamen så er det jo CO2-læring i jord som livgivende kulstof og så biodiversitet. Så med andre ord, vi har løsningen på det samfundet efterlyser. Ved en høring i Folketinget var der en politiker, der, der, der går ind og så, øh, spørger, er alle landmænd dysfunktionelle, eller øh, siden at man ikke dyrker øh, CA? Men så enkelt er det jo ikke. Fordi at det er jo ikke et spørgsmål om at dyrke CA. Det der, det, der drejer sig om, det er jo også, at landmanden skal hen og omstille sig i sit rent øh, mentalt. Men det er jo nemmere sagt end gjort. Og så er der jo også en del, vi skal lære. Øh, så det er ikke bare at lægge sin jord om til CA. Men vi mangler jo stadig lidt med viden omkring know og maskiner. Hvad er det for maskiner, vi skal bruge til det her? Og så, og så er det også, hvor, hvor er jorden, hvor man påbegynder. Er den upint, eller er den i god dyrkningsform på det tidspunkt? Det er med stor glæde, at jeg kan fortælle, at, det, at vi har indstillet Michael Bundgaard. Klitgaard Agro er blevet fremtidens landmand i bæredygtighed. Vi havde øh, sidste år den fornøjelse, at det var Kåre Larsen, som øh, var fremtidens landmand, så, øh, så vi, er, øh, vi, vi er godt repræsenteret. Siden generalforsamlingen 2020 har vi øh, fået øh, 16 nye medlemmer, så vi er i dag på øh, 632 medlemmer. Vi, der er plads til mange flere i vores forening, og vi har i øjeblikket øh, er der 3500 landmænd i Danmark, som dyrker pløjefrit, og dem vil vi meget gerne have en større andel af. Jo flere vi bliver, jo mere indflydelse kan vi få. Så hvis din nabo er interesseret i pløjefri dyrkning, så tag endelig fat i vedkommende, og få, så vi får meldt nogle flere ind i vores forening. Danmarks Statistik har i 2020 lavet en sommertælling på pløjefrit landbrug. Og der har vi desværre ikke fået resultater endnu, vi har en forventning til, at de vil stige i forhold til, de foregående, som vi havde for 2018, hvor der viser, sig, at der var 350.000 hektar, der blev dyrket pløjefrit, og vi havde godt 30.000 hektar, der blev så direkte. En videnssyntese fra Aarhus Universitet omkring Conservation Agriculture bekræfter det, vi helt længe har sagt, at vi kan lære kulstof i jorden. Samtidig har den bekræftet den også, at vi har en øget biodiversitet, samt øh, mindre erosion, øh, både vand- og vinderosion, og sidst men ikke mindst også et mindre øh, pesticidforbrug, i hvert fald når vi taler om øh, insekticider og øh, fungicider. Så det slår i hvert fald et øh, kæmpe søm igennem den her, øh, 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 at vi en imellem bliver beskyldt for at være religiøse. Det bekræfter, at vi i hvert fald har fat i noget af det rigtige øh, i vores dyrkningssystem. Men samtidig er det jo også således, at vi fortsat en forening for alle, som øh, synes, at det er interessant at dyrke jorden på en klimavenlig måde. Så med det vil jeg jo slå fast, at vi er en forening for alle, uanset om man er pløjende, om man er havne eller om man kører direkte såning, jamen så skulle vi gerne og kan inspirere øh, alle øh, vores medlemmer og også gerne kommende medlemmer. Og ligeledes er det heller ikke, om man er økolog eller ikke økolog, så er der plads til alle. Og i øjeblikket er der jo en, en, en hæftig øh, debat og forhandling omkring øh, vejen frem. Og ikke sideløbende med vandplan 3 og hvad vi ellers øh, kan håbe, at der kommer af gode tiltag fra regeringen, har vi også øh, EU's øh, landbrugspolitik. Der er jo tre helt centrale udfordringer, øh, som regeringen arbejder med i øjeblikket, og egentlig også har inviteret ind til. Det er jo klimaneutralitet, ø, biodiversitet i Irland og kvælstofudvaskning. Øh, Alle tre kan vi i planteavn løse med forskellige kombinationer i øh, af minimal jordbearbejdning, jorddække, året rundt og sund sædskifte. Vi kan endda mere en klimaneutralitet. Vi kan også fjerne CO2 fra atmosfæren og lære den som livgivende kulstof i jorden, hvilket også er nødvendigt for at begrænse stigningen i klonens temperatur. Vi ved jeg også fra flere af de større projekter, at fra andre videnskabelige optællinger, jo mindre jordbearbejdning, jo større biodiversitet i ærlænden. Det gælder med hensyn til alle jordbundsorganismer og fugle, der lever i vores marker. En meget vigtig for forestå en ændring er også, at vi får bælplanter med i efterafgrøderne. Godt nok kun med meget få arter fra start, men det er et stort fremskridt, som lover godt for fremtiden. Det er sådan, at vi er nødt til at have noget kvælstof for at kan lære kulstof. Derfor er man fremadrettet nødt til at tænke på anden. ikke kun kvælstof til udbytte, men også til at, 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 at lære kulstof. I lighed med, hvad økologerne får, Bør øh, der også være mulighed for en økonomisk tilskyndelse til pløjfri dyrkning. Og vi bør belønnes for en øget biodiversitet, mindre erosion og alle de øvrige fordele, vi leverer. Vi vil øh, fremadrettet øh, få mulighed for at lave klimaregnskab, hvor, øh, hvor læring af CO2 øh, kan omskrives som certifikater, at man øh, har mulighed for andet at sælge, eller man, man beholder dem, og så bruger dem øh, måske i det, et fremadrettet øh, politisk. Øh. Årsregnskabet 2019-2020 kommer ud med et mindre overskud. Det er primært fra vores shop FADK, at overskuddet bringes. Vi har vores, øh, øh, vores øh, projekter som jo er finansieret med ca. 75 så her vil vi jo have en mindre øh, underskud på 25 Og senere vil regnskabet blive gennemgået af Nils høj Omsætningen i øh, Shop FDK har været rekordhøj. Æh, vi har omsat for lige godt 4 millioner kroner. Det er den højeste omsætning i de 11 år, vi shoppen har kørt. Shopudvalget bestyrelsen er meget glad for, at øh, og tak nemlig over den, øh, det engagement og det, det køb, der har været for jer medlemmer. Og vi er også meget øh, omhyggelige med altid at købe med åbne priser, og der er ingen forskelsbehandling. Vi ved, at vores priser er de laveste i markedet, og det er også det, der gør vores berettigelse. Udover det, så er vi også, øh, øh, laver vi også vores egen blanding og er førende inden for forskellige arter inden for efterafgrøderne. Vi har i 2019-2020 øh, øh, kørt med og det er vores topscore øh, med carbon farm blanding. Og vi forventer, at 2021 at der bliver den fortsat topscoren. Vi vil opfordre til, at øh, I melder mig I støtter op omkring shoppen igen til kommende sæson. Øh, og jo flere der handler i shoppen, jo større omsætning vi får der, jo mere og jo større mulighed har vi for at udvælge og, og lave nye blandinger og egentlig optimere øh, til jer. CarbonFarm-projektet har løbet i tre år. Forsøgene har vist, at udbytte ved direkte såning er på niveau med de parceller, der jordbearbejdes. Forskerne har taget prøver blandt andet for at måle kulstofindhold i jorden. Vi tror dog ikke, at tre år er nok til at påvise forskellen på kulstoflæring. Det er derfor positivt, at GUDP har bevilget en forlængelse af forsøgene, der kan fortsætte endnu fire år. I den kommende tid skal pløjfri rådgiveren afprøve en tjekliste, der er udviklet til at afklare spørgsmål i forbindelse med omlægning til CA. I vinteren 2019-2020 deltog flere medlemmer i to workshops, som vi arrangerede sammen med CEGES. Ideer herfra har ført til, at bevillinger fra Promilleafgiftsfonden til forskellige metoder af dyrkning er øget væsentligt i det forhold til tidligere. Vi ser frem til et fortsat samarbejde om dette. Samarbejdet med Roskilde Universitet, RUK, blev øget i det forløbende år. Vi har indsamlet erfaringer fra 10 medlemmer, der dyrker forskellige kombinationer af afgrøder. Vi håber, at viden og videoer fra disse landmænd inspirerer andre til at prøve samdyrkning og dermed øge diversiteten på marken. Vi opfordrer til, at I deler jeres op erfaringer med samdyrkning i Facebook-grupper, som vi driver sammen med RUK. I samarbejde med Miljøstyrelsen indsamler vi i foråret 2020 data fra 29 CA-landmænd, der stiller deres indberetning af pesticidforbrug til rådighed. Opgørelsen viser tendens til faldende pesticidforbrug efter indførsel af ca vi savner endnu en forklaring fra DCA ved Aarhus Universitet på, hvorfor de fra denne undersøgelse kun valgte at bruge data for forbruget af ukrudtsmidler i deres opgørelse til videnssyntesen i Conservation Agriculture. Miljøbelastningen fra ukrudtsmidler er generelt mindre end belastningen fra insekt- og svampemidler. Vi ser frem til, at lave et tilsvarende opgørelse igen og håber på at inkludere data fra endnu flere CA-landmænd. Endnu en, endnu en gang vil jeg meget gerne slå fast, at kulstoflæring i jord, øget biodiversitet i ærelandet og stop for erosion, bedre kvælstofhusholdning, det er vores force, og det er det, vi kan. Vi har på den baggrund også været endnu mere synlige i fagpressen og lidt mindre i den generelle medie. Men jeg føler mig overbevist om, at beslutningstagere, meningsdannere og lobbyister efterhånden er klar over, hvad vi kan. Derfor er jeg overbevist om, at vi vil øh, opleve, at vinden blæser mere og mere vores vej. Og derved, at vi bliver en del af løsningen og ikke en del af problemet. Der er dog endnu et stykke vej øh, mod det, vi drømmer om. Nemlig at øh, levere råvarer i fremtidens landbrugsprodukter, der er certificeret som de bedste og mest klimavenlige og biodiversitetsvenlige. Året 2020 var ikke lige året, der var mest velegnet til større arrangementer. Et af dem skulle have været markering af jordbundets dag den 16. december. Med emnet øh, Hold jorden levende beskyt jordens biodiversitet. Vi skulle have holdt det i fællesagen på Christiansborg med politikere og andet godt folk, øh, som tilhører. Desværre måtte vi sælge om, til et webinar sammen med de øvrige arrangører, som var SEGES, Økologisk Landsforening, Agrovi, RUK, AU og KU. Men det var nogle spændende faglige indlæg, som alle på nær et kan ses online via vores hjemmeside. I december kunne vi også på vores eget forlag lancere bogen Sund Jord, fra pløjning til conservation agriculture. Den er målrettet såvel landmænd som undervisning på landbrugsskoler og har solgt, fornuftigt til dato. Vores forening blev stiftet i 1999. Mange mål er nået siden da, men vi har i alle de år ikke ændret i vores formålsparagraf. Flere af de mål, foreningen satte sig, er for længst nået. Derfor kan det også være, at vi skal have tilpasset vores målsætning, og dermed den fokus, FRDK skal have på vegne af medlemmerne. Det vil den nyvalgte bestyrelse arbejde med i de kommende måneder. Det er jer, der deltager i generalforsamlingen, som bestemmer vores målsætning. Derfor vil næste års generalforsamling efter alt at dømme også blive en skældsættende på den måde, at vi sætter os nye fremtidige mål. Vi er i mange år været glade for den støtte, vi får fra vores annoncører, så det skal jeg have stort tak for. Annoncørernes støtte, såvel økonomisk som fagligt, betyder utrolig meget for os. Så skal der lyde en stor tak til Helle Søgård Christensen og Nils Ehøj fra Agrobi for deres støtte og engagement i forbindelse med vores revision. Der skal naturligvis også lyde en rigtig stor tak til vores ansatte, Hannes Jønning og Hans Henrik Petersen, Jakob Nyman og Nils Damgaard Hansen. Tak for jeres store engagement og bidrag til, at hverdagen kører, som den gør. En særlig tak til vores fire observatører. Annette Vibeke Vestergaard, Henrik Havgård Nielsen, Svend Christensen og Jørgen E. Olsen, som på hver deres måde bidrager og kommer med rigtig mange gode input til vores daglige virke. Sidst, men ikke mindst, skal der lyde en rigtig stor tak til vores bestyrelse. Det har ikke været det nemmeste år at komme igennem. Vi har haft mange virtuelle møder, og det øh, har samtidig været udfordrende, men øh, tak for jeres engagement. Tak for det, alle de gode input. Tak for både mails og, og telefonopkald, som jeg har løbende. Og øh, det er det, der får foreningen til at blomstre, og det er også det, der gør, at jeg bliver glad. Men jeg vil sige, at jeg glæder mig rigtig meget til, at vi kan begynde at mødes fysisk igen. Slutligt vil, vil jeg sige, som jeg også har nævnt øh, flere gange, så er vi en del af løsningen på det samfund, vi alle sammen ønsker os. Men det skal ubetinget være et landbrug, som er lønsomt for os, der har med det at gøre. På den måde vil vi fortsat være jeres forening, der gør det både sjovere og gerne mere økonomisk bæredygtigt at være landmand fremover. Hvis vi samtidig løser samfundets opgaver, som vi får økonomisk incitament til at udføre, er det ikke helt så ringe endda sagt i al beskedenhed. Tak for ordet.